Så er den endelig tilbage. Julefrokost. Julefrokost er til dig, der mener, at socialt sammen med kollegaer rimer bedst på en promille over 3. Du kan glæde dig til utroskab, opkast og verdens sløjeste mobildiskotek. Og vi er først lige begyndt med julefrokost, der er lagt i ovnen til en ubehagelig mængde gruppepres. Her får du ulidelige sidemakker i sjove slips og nissehure, der ikke vil have, at du bider den hjemmebryggede porsesnaps over i 2, og som insisterer på, at den skal drikkes ved stuetemperatur. Og så er det ikke engang det klammeste, du får i svælget i aften. For julefrokost indeholder også en gastronomisk skrækoplevelse, leveret direkte fra et uhamt storkøkken, der aldrig har hørt om salt og peber. Og er du muslim eller vegetar, så er det kraftedeme bare ærgerligt. For i aften, der er svin på menuen. Og det er mere end en forstand. Julefrokost giver dig nemlig helt ekstraordinært mulighed for at være liderlig på din arbejdsplads. Men har vi lige et ekstra kondom i baglommen nu, hvor man skal til julefrokost? Og hey, du skal ikke bare tage mit ord for det. Julefrokost er nemlig bakket op af jernhård data. Så sæt du bare ud i HR, så længe du holder fingrene fra praktikanten. Tilbuddet gælder hele december, og hvis du slår til nu, så kan du få julefrokost til den nette sum af bankende hovedpine, moralske tømmermænd og i værste fald en personalesag. Når man er til julefrokost, så skal man sørge for også at gå hjem i rette tid. Julefrokost foregår på eget ansvar. Afsenderen af dette produkt kan ikke drages til ansvar for eventuelle konsekvenser af julefrokost. Herunder udpumpning, fyring, skilsmisse og eller andre midler. Og du kan allerede nu glæde dig til vores næste store satsning, som kommer i handel til foråret. Påskefrokost.